I har sikkert et spørgsmål, og det er, hvad fanden der lige skete. Sandheden er, det ved jeg heller ikke selv. Mit navn er Barney Ross. Jeg arbejder som en såkaldt privat advokat. Mit eget lille firma og der er et lille privatnummer. Bare sagt, jeg svømmer i penge, så hvis en hjemløs så det, ville han prøve at slå mig ihjel. Måske er det også det, der er i gang med at ske. Jeg er skilt. Min kone tog min datter og hende selv til et sted i fucking Texas. Med andre ord, der var intet her for mig. Så hvad gør en dude som mig i den her situation? Spørg mig ikke. Mit hoved. For satan der. Hvad står der? Er det lørdag? Lang tid har jeg sovet. Hvorfor er der ikke nogen folk på vejen? Hvor er alle henne? Hvad fuck i fanden er det? Fuck! Kom nu, en politi. Han må have noget på ret. Gud. Gud. Fedt. Ikke mere ammo. Og nu skal jeg bare finde vej ud herfra. Denne film blev lavet med samtlige Half-Life 2 karakterer, men som ikke rigtig har deres rolle i filmen, som de har i Half-Life. Vi ved ikke om du ved det her, vi siger det bare. Hallo alle sammen, vi er The Brony Brothers, og vi er skaberne bag den her serie, The Dead Inside. Fik et dårligt navn faktisk, men den klarer sig. Hvad vi er nået til her nu er det sjoveste nok i den her serie, udover al redigeringen og behind the scenes. Og det er en fanaktiv serie, som gør, at I skal vælge. I bestemmer, hvad der skal ske i listen. Vi laver sådan 3 valgmuligheder, og så skriver I ned i kommentarerne, hvad I gerne vil have, der skal ske. Så spørgsmålet er, hvor kører Barney hen? Første mulighed, kører han ud af byen. Anden mulighed,
kører han hen til politiet. Tredje mulighed, søger han efter overlevende. Skriv ned i kommentarerne, hvad vi synes, og hvis der ikke kommer nogen kommentarer, så vælger vi det bare selv. Så tror jeg bare, jeg bruger en randomizer. Ja, fordi at vi ved godt, at der måske ikke lige vil komme så mange kommentarer i starten. Men i hvert fald, det håber vi, at der vil gøre efterhånden, jo mere serien kommer kørende. Så ja, men det er bedst, hvis I skriver det derinde, fordi så kan I ligesom bestemme, hvad der skal ske, og det er meningen med den her serie. Så ellers er det ikke så sjovt for jer. Eller jo, det er det selvfølgelig lige meget. Så ja, skriv, hvad for en mulighed I synes, det skal være, hvor skal han køre hen. Så får vi det fikset om en uge. Så bliver der lagt en video ud med det næste uge. Vi ses! Goodbye. I'm hungry. Where's my soft ice?